så vil det ikke være farligere end alt andet her i livet, fordi stoffer er bare ekstremsport for hjernen. Og jeg synes, det er underligt. Altså, vi ved jo alle sammen godt, at hvis du ikke har stået på skateboard før, så skal du ikke i en alder af 44 købe et fucking skateboard. Og så klatre op på den højeste rampe i byen, og så bare kaste dig ud i din spidse lædersko, og håbe, du laver nogle fede tricks. Det gør du da ikke. Du brækker dig ryggen, det kan jeg da fortælle dig. Så kan vi da også godt regne ud, at hvis du bliver lidt bimmelims af 3 i Sommersby, så skal du nok ikke starte med LSD, vel? Det bliver da lidt andet guldbryllup, det kan jeg godt love dig for. Stoffer er bare ekstremsport for hjernen, og jeg synes, det er sindssygt. Almindelig ekstremsport er jo ikke ulovligt. Alle en hver fucking spade må gå ned og købe en pissedyr cykel og noget stramsiddende cykeltøj, og bare tæske ned af de italienske bjergryg. Du må bungee jumpe og paraglide og hangglide og windsurfe og river rafte og snowboarde og skateboarde og dykke med fucking hajer, mand. Du må tage ned til Frankrig, uden at have taget et kursus, bare spænde 2 planker under fødderne, tage 2 spidse spyd i hænderne, og bare kaste dig direkte i døden, ikke? Der er ingen, der stopper dig. Hvad med os tykke fyre, der er bange for at slå os? Hvorfor må vi ikke sidde og spise magiske champignoner og grine lidt? Hvordan bliver vi psykopaterne? Det forstår jeg ikke. Jeg synes jo også, at faldskærmsudspring er noget af det mest fucked up i hele verden. Jeg synes faldskærmsudspring... Jeg fatter ikke, man tør springe i faldskærm. Jeg fatter ikke, der tør, findes mennesker, der tør klatre op i et fly, flyve op i flere kilometers højde, bare kaste sig ud med en lille rygsæk på ryggen, og så bare, når træerne bliver lige nøjagtigt tydeligt nok, bare hive sådan en lille gardinsnor. Tada! Du snød døden 6 gange, hvad laver du? Der er folk, der er blevet så trygge ved det nu, at de gør det nøgne. Har I set det? Så tager de et GoPro på hovedet, og så er det bare sådan en 5 minutter lang film af flammedubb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 ed
Hvis det var mig, ikke? Det ville bare være en 5 minutter lang film med sådan en brun slørhale, der bare jagter en skrigende mand mod jorden. Aaaaah! Bare hiver alt for sent i snoren, brækker begge mine ben fra min egen lort i hovedet. Slask! Men det gør du bare. Fed hobby. Super fed hobby, du har der. Hvis man så sidder med sine brækkede ben og lort i håret, lige tænder en halv joint for at dulme nævnerne, så kommer politiet. Det skal du fandme ikke gøre. Du er sindssyg, mand. Det er en tørret plante. Hvad fanden har du gang i? Kan du ikke dykke med hajer som almindelige mennesker, eller hvad? Det er en psykopat, mand. Men bare fordi jeg har det sådan, så synes jeg jo ikke, at faldskærmsudspring skal være ulovligt. For så skulle folk, der gerne vil springe i faldskærm, de skulle købe deres faldskærm med en eller anden skudmarker, der kommer 1:30 om natten. En gammel rusten Toyota Hiace. Og så skulle man stå og lave en handel med ham sådan helt, hvorfor står der Eastpak på den? Du skal ikke spørge noget. Og så skulle folk kaste sig ud af fly med en eller anden uspecificerbar rygsæk på ryggen, og så håber, når de trækker snoren, så er det en faldskærm, der kommer op og ikke 5 kilo bestik. Altså, det ville da være et mirakel, hvis alle ikke døde hver gang.